Jeg er enig med vores formand i, at regeringen har ført en fornuftig og nødvendig økonomisk politik. Vi er en lille sårbar økonomi, og der er vi nødt til at ordne i statens husholdningsbudget, ellers så bliver vi straffet af markedet i en globaliseret verden. Og jeg er også enig i, at regeringen de seneste 3 år har opnået en masse rigtig gode resultater på en lang række områder. Men den der nødvendige stramme politik, den betyder så også på økonomien, at kommunerne de får nogle meget stramme budgetrammer at arbejde med. Og det er jo kommunerne, som har ansvaret for mange vigtige velfærdsområder. Når behoven så er stigende, så kan lav vækst tvinge kommunerne til at forringe serviceniveauet. Ikke så slemt, som det vil være i et borgerligt nulvækstscenarie eller minusvækstscenarie, men dog meget mærkbart. Især på områder, hvor behovene altså stiger. Jeg savner i den forbindelse et stærkere fokus i vores parti på social- og handicappolitikken. Det vil altså både på landsplan og ude omkring i kommunerne. Der er brug for at sætte ind med nye politiske tiltag. Hvad kan vi gøre? Hvad vil vi gøre? Der er brug for interesse på området. Et par hurtige eksempler. Et stigende antal børn, unge og voksne er udfordret af problemer med autisme og ADHD. Men pengerammerne, budgetterne ligger fast. Hvordan kan vi hjælpe dem bedst muligt med uddannelse, job, bostøtte med livskvalitet og indhold og et ordentligt liv? Antallet af unge hjemløse er foruroligende stigende. Der er mange unge med psykiske lidelser. Igen er der inden for nogle fastlagte rammer, at man skal prøve at hjælpe dem. Hvad kan vi gøre? Hvordan klarer vi de udfordringer? Et tredje hurtigt eksempel. Der er mange andre. Bosteder for voksne handicappede har i dag så pressede lønbudgetter, så der ikke er penge til, at personale kan tage med beboerne på ferie. Ikke engang en uge i sommerhuset Vesterhavet en enkelt gang om året. Enkelte beboere har pårørende, der kan tage med, men det er jo ikke det samme som at være stadig med beboerne. Nej, og så siger vi tak for det. Ja.